Hej, hej. Jeg tænker, vi kan se det her. Jeg skal bruge sådan en rundel der. Jeg passer der til for at mærke den her af ned på noget. Og det skulle jo være i stål. Så det er ved at prøve at se, om jeg kan dreje i stål. Det ser ud til, det går. Lidt imponeret af det her.